forestille, hvordan den ligesom svinger benene op over sig, ikke også? Ja. Se, der kan du faktisk se en lille smule af kønnet. Så drejer den rundt her. Jeg kan ikke se, hvad er det? Så har du der. Det er en dreng! Ja. Det er en lille dreng, ja, det er det. Kan du godt se billedet, Camilla, hvis du så lige vender det rundt i hovedet og forestiller dig benene op her, ikke også? Og forestil dig navlesnoren. Ja. Kan du så godt se det på, når tidsmanden har derinde? Ja. Det har hele min familie sagt, at det var en dreng. Hvad havde du tænkt, Camilla? Jeg har også helt tiden troet, det var en dreng. Du har også tænkt dreng. Hun ville have også have en Du har dreng. også tænkt en dreng. Ja. Fordi så kunne vores baby blive her. Ja. Hvor er jeg glad. Ja. Så det er altså helt 100% Camilla, en lille dreng, du skal have. Nu tror jeg faktisk også, man kan få lov at se ham lidt. Se det. Kan du se hans ansigt derinde bagved? Ja. Good. Og han har lidt travlt lige nu. Han er lige i gang med noget. Flyttet rundt på sig. Der kan man også lige se ham lidt. Og du skal bare tænke, Camilla, han er jo en lille baby på det tidspunkt her. Ja, ja. Det er jo måske sådan 18-20 cm, vejer jo ikke vældig meget. Så Ja. derfor er ansigtet på dem jo også sådan lidt fugleungeagtigt. Ja, Men når man ser bort fra det, så kan man tydeligt se en lille baby. Ja. Ikke også? Som ligger derinde og hygger sig. Og du ser, hvis jeg prikker dig lige her. Du ser, så ligger han på hovedet. Ja. Så prikker dig hernede, så er det nede mod måsen, ikke også? Det vil sige, at han ligger sådan lidt i hængekøje med hovedet der og numsen der, og så ligger med ryggen ned, sådan, ikke også? Ja. Og så kigger han sådan lidt mere den her vej ud. Det er sådan derfor, jeg sådan forsøger at komme ind under ham derovre fra, ikke også? Prøv lige at se det her lille fine menneske, der ligger der.